forskellen der og mig vil nok være, at du vil lade dig standse noget, enten nogle love, eller nogle moralbegreber, eller et eller andet halløj, som nogle andre har vedtaget. Ikke? Det er du med. Ja, der mener jeg, at de love, der engang er vedtaget sådan noget der, dem vil du måske, hvis de siger, at så langt kan du gå, ikke? Selvom du har et mål, der ligger her, så vil du sige, så langt kan jeg gå. Hvor jeg derimod, hvis jeg ved, at mit mål er her, så går jeg hele vejen til målet, uanset hvad der er på vejen. Natten till den 24 september 1983 knivhuggs 2 medlemmar i MC-klubben i Bullshit till döds. Och 2 andra skadas allvarligt i ett krogslagsmål på Hells Angels stamkrog Sjöpromenaden på Österbro i Köpenhamn. Bent Svanne Nilsen, kallad Blondie, anhålls misstänkt för dubbelmordet. Han döms den 21 september 1984 till 16 års fängelse för dråp och dråpförsök. Men de mennesker, der døde, de mennesker, der kom til skade nede på Sjöpromenaden, det var mennesker, der bevidst kom for at træde os over fødderne. Intet uskyldige mennesker eller tilfældige mennesker vil krølle så meget som et hår på deres hoved dernede. Så derfor fortryder jeg ikke noget, nej. Jeg stak 2 ihjel, og en tredje, han overlevede, ham stak jeg også. Altså, de var for bullshit der, ikke? Når jeg er i situationen, er det noget, der sker i løbet af ganske få minutter, ikke? Det er jo ikke noget, du har ikke tid til at stå og tænke langt efter. Hvad sker der nu, hvis du gør det? Hvad sker der nu, hvis du gør det? Det er jo, der gælder om at handle, ikke? Altså, når man tænker, det er dem eller dig. Så. For mig, det er så vigtigt, at mine brødre, og vores koner, vores børn, at de kan få lov at gå på gaden i fred. Det er så vigtigt for mig, så jeg er parat til at gøre alt. Også at sidde 16 år i fængsel. Jamen altså, eftersom jeg synes, at jeg handlede, som jeg skulle i den situation, jeg var i, så kan jeg kun sige, at hvis situationen er den samme, så må jeg handle lige sådan igen. Eftersom jeg aldrig har fortrudt det.